Her er sætning 3, som er en differentialligning af typen y-mærke plus a gange y er lige med h af x. Den kalder vi 1. Og den differentialligning har løsningen f af x er lige med e minus ax gange integralet af ex gange hx dx. Og det er 2'eren. Så går vi ind til beviset, hvor at vi starter med at lave en substitution, hvor at m af x, det svarer til integralet af e af x gange h af x dx. Det differentierer vi så der står m mærke af x lige med e af x gange h af x, fordi at differentialen og integralen, det går ud med hinanden, så derfor så er det bare af m mærke af x indmaden af m af x, det vil sige integralet af, eller indmaden af integralet. Og vi vil så starte med at finde y, og der tager vi 2'eren hernede og siger e i minus ax gange m af x. Vi har lige fundet ud af, at det var svaret til m af x. Og så vil vi gerne differentiere y-mærke for at finde det, så vi kan vise det. Og der tager vi, bruger vi produktreglen, hvor vi starter med det differentierede e minus ax, som så bliver til minus a gange e minus ax gange det udifferentierede m af x plus det udifferentierede e minus ax, så det vil sige, det står der igen, gange m mærke af x. Og vi kører så videre her, og så siger vi y mærke er lige med minus a gange e minus ax gange m af x plus e opløftet i minus ax gange e af x gange h af x, da vi har fundet ud af, at m af x er lige med e opløftet af x gange h af x. Så derfor kan vi bare sætte det ind på m-mærkes plads. Og nu har vi fundet y-mærke, og så vil vi gerne finde a gange y, hvilket er a gange, hvor vi fandt y'et heroppe, så vi sætter vi bare ind, e minus ax gange m af x, ja, og det var oppe i 1'eren, hvor vi bare bruger det her. Og nu går vi så over, og nu kender vi både y-mærke og a gange y. Og så sætter vi minus a gange e opløftet minus ax gange m af x plus e i minus ax gange e ax gange h af x. Alt det jeg lige sagde, det var svaret til y-mærke. Og så har vi plus a gange e minus ax gange m af x, som svarer til y. Det sidste er ikke andet, men det andet. Og så kan vi sige, at det er lige med h af x, fordi vi har minus a gange e i minus ax gange m af x, at det går ud med plus a gange e minus ax gange m af x. Og så har vi tilbage, at der står e minus ax gange e ax gange hx. Og så har vi nogle potensregneregler, så vi kan sige, at e minus ax gange e ax, det svarer til e0, hvilket svarer til 1. Det vil sige, at der står 1 gange hx, og 1 gange hx, det er lige med hx. Så derfor så kan vi nu sige, at y-mærke plus a gange y er lige med h af x. Og så vil vi lige stille gerne en lille, som var herovre.